Halløj, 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 halløj alle sammen. Og velkommen til mine venner. I dag vil jeg gerne lige pakke den her ud. Det er mit Tonic Craft Kit. Jeg skal lige hurtigt ind og finde os ind på Facebook. Går lige 2 sekunder, men jeg kan lige åbne den her. Hvis den arbejder. Sådan der. Kan jeg vel lige se her? Kender I det, når man har spist en peanutsnød? Det sidder bare i alle tænder. Eller dem, jeg har tilbage. Lad os lige se her. Så er vi lige ved at være der. Er vi der. Som I kan se, så er det inde i det her bølgeløg, eller brutte haløjer. Jeg elsker at brutte med dem her. Men de er altså også gode til at lave mixed media med. Så når I får sådan noget, så gem dem endelig. Jeg fjerner lige det her. Alarmer. Sådan der. Jeg går det lige væk her på den anden side her. Ja, det er væk. Og jeg skal også lige have en saks. Der. Sådan. Den her gang har vi fået de her Novo Alcohol Markers. Jeg sidder helt skævt det her. Og de er i lilla nuancer. Jeg synes bare, at de ser meget blå ud. For mig er det her blå og ikke lilla. Det skulle være i de her farver her. Men sådan er vi heldigvis så forskellige. Så har vi fået sådan en her. Og det kan jeg lige skulle tage den frem her. Så vi lige kan kigge mere, hvad det er for noget. Så kan man måske skulle tage det i rækkefølge. Det er den her. Det her, det er en glitter essence. Ikke røv, men essence, ja. Det er ligesom hvad hedder det? Glitter glue, altså lige med glimmer i. Og det har sådan en fin nuance her. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Den her. Sådan her. Virkelig fin. Det er sådan en blågråt sølv i det hele. Den har en nummer, der hedder 945N, hvis det hjælper noget. Først lige pakke den her ud. Så. Og så skal man passe på, når det er, man piller dem her af, fordi man har en tendens til bare at pille den helt af. Fordi den sidder op på låget her. Men også gør det, at man tager den bare lige ned til, hvor mærket er her. Og så klipper man det op. Sådan der. Og så kan man sætte det bagpå her. Eller man kan smide det ud. Det bestemmer man selv. Sådan der. Ta-ta-da, så sidder den på. Og det har en nummer 433, 436 og 443. Og de passer akkurat i farverne. Så er der sådan en her med nye ting, og man kan shoppe online, og der kommer noget nyt spray, kan jeg se. Noget sparkle spray. Og det kan man se, der er en prøve her. Den har ikke den rigtige størrelse, men det er bare en prøve. Den hedder Apple Sprit. Ja, Spritz eller sådan noget. Sparkle Spray. Det ser rigtig fint ud. Og så er der noget embossing. Det er nyt. Det har de ikke haft før. Og der er en embossing pulver.
Virkelig fin. Virkelig, virkelig fin. Sådan der. Og så er der noget. I har slet ikke kigget over på siden, der står. Novo Embellishment Mousse. Vi ser, om der står Embellishment Mousse den her gang. Det gør det så meget. Hold da. Den er også sådan sølvagtig. Virkelig smuk. Sådan der. Så skal vi ind og kigge her, hvad vi har fået her. Så har vi fået dem her som stempler. Kan lige se, hvor man bedre kan se. Der kan man se, hvad der står her. Love is all you need. Og så to slags blomster. Og til dem, der er der også dies med til. Og et klistermærke. Jeg skal lige vise dem her. Det de passer sammen. Og den der, og den der er ikke ens. Det er to vidt forskellige. Men når man laver den, så laver du først den ene side. Og så vender du den om på den anden side. Og laver det der. Det er smart, smart, og sammen gør det også her. Der findes rigtig mange fede film inde på Tonic Studio Craft Kit. Og den her, det er nummer 22. Så der kan I gå ind og se. Det er super, super flot. Står der også her. Ja, hvad står der her? Noget med... All my love, står der. Og på den her står der hugs. Og et eller andet andet bagefter. Det kan jeg ikke se lige nu. Og det er der dig til, til blomsten. Og det er der også her på den her. Sådan der. Så... Det er, hvad der er med her, den her gang af dies og stempler. Jeg skal i hvert fald prøve en masse med dem her, fordi jeg synes, de er super fede, de der bordere, man kan lave. Super, super fede. Nå, så skal vi kigge på papiret. Og skulle man få lyst til at købe det enkelt, så har... Hintes hobbyverden, de har dem i hvert fald. De kører nemlig med det der craft papir. Hvis vi starter fra en anden af, så er der et lillet glimmer. Og også her. Det smitter ikke af. Det er det, der er så fedt ved det. Og sådan en her har de lavet før. Jeg lægger lige noget her. Så er der sådan en her, der har sådan nogle forskellige nuancer. Grøn og brun med noget bladeværk, noget. Er der fjer, eller jeg synes det er svært at se. På den anden side er den bare hvid. Den næste er sådan en hvid en. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan finde navnet på dem her egentlig. Den lille af. Skal vi se her. Lad mig se. Card her. Passino Grey. Eller Green. Passio Green. Pistachegrøn. Det må være den her. Med forskellige nuancer. Og... Det ved jeg sgu ikke. Hvis du nu nævner alle numrene bagefter, så kan I se det. Hvordan der glitter der. Så er der sådan en hvid en her, der går over i noget guld-sølv-agtigt noget. Meget, meget tykt papir. Og det er det samme på bagsiden. Og så er der noget mat. Shine. Og der er en rigtig shine. Jeg kan bare spørge, at I ikke bliver blændet her. Sådan der. Og en lille shine.
sådan der. Gør I ikke kunne se det ordentligt. Sådan der. Her kan I også se mig. Og så er der en lilla linning. Linning på den ene side og glat på den anden side. Ja, glat og lat, ikke? Og en, der er lyse lilla. Det må være en lavendel. Og en lysegrøn. Og de papirer, vi har her. Den ene hedder 9031E Classic Card Pistachio Green. Den næste hedder 9052E Classic Card Marrow Purple. Den næste hedder 9055E Classic Card Amnesty Purple. Og så er der en, der hedder 9440E, der hedder Mirror Card Electric Purple. Det er så ved det der skinnende. Og vi har en 9446E Mirror Card Holy Green. Den næste hedder 9470E Mirror Card Purple Mist. Okay, det vil sige, der er tre. Nå ja, den ene af dem, den er sådan, det er den matte af dem. Og så er der en 9497E Pearlescence Card. Den hedder Pearl White. Det er sådan hvide, jeg viste før. Og så er der en, der hedder 9834E Specialty Card Peacock Feather. Det må jo så næsten være den her. Den her, der hedder Peacock Feather. Og så er der en, der hedder 9946E Glitter Card Nebula Purple. Og så kommer vi over til Markers og alle de andre. Lad os se, om vi mangler noget her. Det tror jeg faktisk, jeg kunne gøre. Der var i hvert fald rigtig, rigtig mange papirer med den her gang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hvad er det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, 8. Der er jeg lidt forkert. Det er også lige meget. Og så er der stempler og dies til. Så det synes jeg er et rigtig, rigtig flot kit, det her. Den her gang. Jeg er rigtig glad for det. Og nu laver jeg godt nok ikke noget med det her kit lige nu. Ja, det er kun en udpakning. Men jeg lover, at jeg laver en film med det. Jeg har bare lige nogle ting, jeg først lige skal have lavet. Så, men jeg skal nok lave det, det er 100. Jeg skal nok lave det. Jeg skal bare lige have lidt tålmodighed, når det er mig. Oh. Men det var det. Og så vil jeg bare sige tusind tak for i dag. Og jeg håber, vi snart ses igen. Og ellers derude, pas på jer selv. Hvis I nu ikke abonnerer allerede på mig, så må I meget gerne gå herned. Kan I se herned? Og tryk på abonner. Og derefter på klokken får så og I så en besked hver eneste gang, jeg lægger noget op. Men god fornøjelse, og vi ses. Hej hej!